Så fik vi Norah Jones, et nummer fra Little Broken Hearts, den nye CD. Og jeg kan lige gentage mailen til quizzen her. Vi skal altså gætte, hvad hendes far hedder. Jeg ved det, men ved du det? Den hedder njonesemi@gmail.com. Og det med EMI, det er fordi, det er EMI, der er sponsor på det her. Det er udgivet på Blue Note. Så skal vi sige velkommen til aftens sidste gæst, og det er Christina Dahl. Velkommen til. Tak skal du have, Christian. Dejligt at se dig. Tak, i lige måde. Ja, du kan også godt lide Norah Jones, ved jeg, du nævnte, og dine døtre kan også godt lide det. Ja, men de elsker jo alt, hvad der kan synge godt. Er der ikke? Og det kan hun jo i hvert fald. Ja. Så, Og ja, du spiller jo saxofon, og det har du jo gjort i... Ja, du har vel også en lille... Du er jo sådan en halv-sophisticated lady, kan man sige, ikke? Altså... Rent musikalsk, ikke? Så du jeg spiller med Sophisticated Ladies indimellem. Ja, ja. De spiller jo også trio, men jeg er med indimellem. Og Sophisticated Ladies har jubilæum i år. Det var det, jeg ville frem til. Ja, 25 år. Det. Lige præcis her til efteråret. Ja. Og det skal du jo også være med på forskellige ting, har jeg set. Ja. Vi spiller lidt på Copenhagen Jazz Festival rundt omkring. Og så er det sådan, at der er en ny CD lige på trapperne. Den er lige ved at være der, i øjeblikket. Er det rigtigt? Og den kommer ud sådan, at den er klar til festivalen. Det er noget med nogle spirituals, ikke? Er det lige præcis. Ja. Det er, ja, vi har indspillet nogle spirituals, som jeg holder meget af på vores egen lille måde. På jeres lille finurlige måde. Ja. Så jeg glæder mig til at høre den på rigtigt, kan man sige. Det kan jeg godt forstå. Men under jazzfestivalen, der har du jo også mange andre aktiviteter. Og jamen altså, ja, vi spiller, jeg tror det er 4-5 koncerter med Sophisticated Ladies, og en af dem er også med Susie Hylgaard. Så det bliver også rigtig spændende, hende har jeg ikke spillet med, siden vi jammede på universitetet. Er det rigtigt? For mange år siden, jeg tager slet ikke at tælle år jo. Nej. Så det er sådan det, og så spiller jeg en koncert med min trio, som den aften er udvidet. Og den aften, det er den 15. juli i Krudttønden kl. 20, og der er det udvidet med Niklas Knudsen på guitar. Og det er så min musik, og det glæder mig rigtig meget. En udvidet trio. Ja, trio plus one. Plus. En form for en kvartet måske, kan man sige. Ja, det er det jo virkeligheden, ikke? Jo. Og så, når vi taler Sophisticated Ladies, så har du jo, kan jeg også se, at du sådan sidst på året, der skal I jo spille med Buster Cooper. Ja, det kommer til at kalde ham Buster Keaton et par gange. Nej, det er ikke den samme. Og det er jo ikke første gang. Du har også været med tidligere, er det ikke sådan, det var? Jo, med Buster Cooper? Ja. Ja, vi havde en tur her i 2011. Duke Ellingtons gamle musiker. Ja. Det var fantastisk at møde ham. Han er jo i fuldt vigør, og jeg tror, han er 82 deromkring nu. Ja. Men han er jo spiller fantastisk. Altså det, der var jo utroligt erbødigt, det der at møde en af Ellingtons musikere, som virkelig har spillet hans musik. Og når man så spiller de her kompositioner, så kan man jo høre, hvordan han fraserer i den ånd. Ikke? Men jeg kan jo så forstå, at det er jo lige så givende for ham. Altså han har i hvert fald gerne vil spille med os igen, ja, så det kan er jo godt forstå. Fantastisk. Ja. Ja. Det er det. Det er meget stort. Men Christina, vi skal lige høre dig spille lidt, og det bliver så på en plade, altså. Men den første plade, vi skal have fat i, det er den, som nu siger selv, den er jeg så glad for, den hedder Heartbeats. Ja. Og det er jo sådan lidt mere funky stil, ikke? Jo. Er det ikke noget, du sådan kunne tage op igen en dag, måske? Jamen, jeg ved aldrig, hvad der sker i fremtiden. Men det var sådan et drømmeprojekt, jeg havde i mange år ønsket. Altså, jeg har jo været helt vildt glad for at spille blues og spille det en del. Ja. Og sådan bruge sjælen fra bluesen. Simpelthen krænge sjælen ud gennem sådan. og så jazzen og sådan ligesom en stor pærevælling. Men noget, hvor jeg kunne sådan bruge det umiddelbart, det naive... holde fast i det enkle. Mm. Men jeg inviterede jo Ed Thigpen ind i studiet, og brugte ham som spirituel mentor. Ja. Ja. Og det var en stor ære, at han overhovedet ville det. Og så talte han løs om sit liv, og han og spillede på trommerne, og vi lavede simpelthen sådan en hel dag, hvor vi bare optog, hvad han spillede og fortalte ham om sit liv. Ham savner jeg meget, og høre, når jeg aldrig kender personligt, men jeg savner meget at tage ind og høre ham, for han er skidegod. Det gør jeg også. Jeg tror, det er rigtig mange, der gør. Han er så fantastisk. Så jeg tror, han er med på den her, vi skal høre. Ja, Will you make my soup hot and silver? Ja. Did we talk about jazz music? Everything is involved in rhythm. Before high tech, you had to have a touch
So it's like a language. Jazz music. Sådan, det var et Thickman, der tog udgangen på nummeret her. Og Christina, havde du ham som lærer inde på Rytmekonti? Jeg var så heldig. Altså, det var helt absurd, men jeg havde ham jo i, bifagstrummer hed det, ikke noget så tørt. Altså, udtryk. Men det var det jo ikke, når jeg trådte ind ad døren. Nej. Det var jo ren magi, altså hans fuldkommen dedikation og kærlighed. Ja. Til musikken, ja, han var og til udtrykket. Musikken, ikke? Jo, altså vi kan huske, vi sad en hel time med en stik på bækkenet, ikke? Og lyttede på klangen. Mm. It's all about the sound. Ja. Og så skulle vi finde den rigtig gode lyd. Og det lærte, altså vi forstod det ikke helt dengang, hvor vi sad der og prøvede at hvad det ligesom meningen, men jeg forstår det i dag på en anden måde, at det var jo klangen, det var udtrykket, det var sjælen i musikken. Mm. Og jeg begyndte at lytte på trommer på en anden måde efter det. Ja. Så kunne jeg høre, ja, det var ham. Det var ikke så meget, det er en trommeslager. Nej, det var ham. Så hans måde at formidle det på, var helt speciel. Ja. Ja. Ja, i hvert fald. Og han er jo savnet både vidt og bredt. Mm, men ellers, Christina, din musikalske løbebane, den er jo lang, og det kan vi slet ikke nå, men altså, det er jo små, det er jo både priser har du fået mange af, og tillykke med dem. Tak. Så har jeg fået sagt det, og du har komponeret, og du har skrevet, og du har undervist, og alt muligt. Mm. Men i øjeblikket, der kan man, de sidste par år har man jo kunne høre dig med din trio med Jesper Lundgaard og Morten Lund. Ja. Yeah. Og noget af det er på plade, og noget nyt er på vej, og du har også nye numre med ude live.
Du skal næsten lige fortælle om det ensemble der, fordi hvad er det for en energi, der I kan bidrage med til hinanden der? Jeg skal lige skynde mig at sige, at nu er det Esben Laufunds Liljenskjold på trommer, men det er på CD'en, der er det Morten Lund. Ja. Jamen altså, om Esben har også prøvet det før, må man sige. Esben har også prøvet det før. Ja, jamen, der sker jo mange ting. Altså, dels er musikken for mig i dag, det kommer så sådan nogle historier. Så det er sådan nogle, det kommer bare som sådan nogle bølger, og så hører jeg det, og så skal jeg så finde ud af at skrive det ned. Og de historier, men altså, det er jo... Det, for eksempel er der en historie, der handler om livets karusel, hvor man ligesom kan nogle gange kan livet føle, så det kan være fedt at gå i stå, og man kommer ingen vej, og andre gange, så er det sådan nogle gange okay, og så andre gange, så kører det bare alt rasende for stærkt, og man har bare lyst til at springe af, eller man falder af, ikke? Bliver kastet af, og så kan det være utroligt svært at komme på igen, og finde mod til det måske. Og det er i musikken, så det, jeg er nødt til at ligesom fortælle det her, fordi det hænger sammen, man kan ikke skille det ad. Ja, og men det gør du så også noget ud af at formidle ud til publikum, det har jeg da set. Så de lige er klar over, hvad det er for en stemning, du har været i, da du fik skabt de der forskellige ting. Ikke? Det føler jeg nødt til, fordi det er sådan, at de kommer på den måde. Ikke? Altså, de er uadskillige på en måde. Og folk kan ikke sidde og synge med på omkvædet, det er ikke den slags jo. Nej, det kan, altså for noget af det kan man måske godt. Nogle sidste nye, jeg har skrevet, kan man faktisk godt. Men, men der er altid en twist, ligesom... Som er en afspejling af livet, at det her, at livet er jo ikke på en måde hele tiden. Nej. Det er jo ikke hele tiden sol, og det er ikke hele tiden gråt. Men vi har yderlighederne, ikke? Vi har det smukke, men vi har også det grimme. Enten vi vil eller ej. Ja. Og det lurer sådan hele tiden. Og ja, lige præcis. Ja. Det der bliver det bare lav og steg ind i midt imellem. Det er der alt for meget af. Ja. Men som et lille overløb fra et fikken, som vi hørte før, så har du skrevet den, vi skal høre nu, til ham. Ja. Ja, den hedder Lovely Angel. Ja. Og er fra din CD fra, var det 2010, den kom? Ja, lige præcis. Der hedder Now is Now. Så skal vi ikke høre den? Jo. Thank you.
En hyldest til Ed. Ja, det var det. Og med Christina Dahl på sax, Jesper Lundgaard på bas og Morten Lund på trommer. Ja. Det må vi skåle på. Ja, skål. Skål. Sådan der. Sådan. Tilbage til The Sophisticated Ladies og jeres... I har jo kendt hinanden siden konservatorietiden, ikke? Ja, og endda før. Og før. Ja, også, vi kunne også tænke før på musik i Klærkegade. Okay. Ja. Alle sammen? Ja, vi mødtes i hvert fald derinde, ja. Ja. Og jeg kan huske, at jeg mødte pigerne derinde, og jeg havde ikke spillet saxofon så længe, og så hørte jeg nogle store spil. Og det var Susie Hylgaard og Helle Marstrand, ja. Benita Hostrup og Katrine Suvalske, kan være, jeg mener, det var det. De havde en gruppe, der hed Go For. Eller ja, ja, ja. Og så åbnede en af de der store, magiske døre inde på universitetet. Det var så tunge, og så forstod de, at jeg skulle kigge ind, og så synes jeg bare, de var så gode, ikke? Ja. Når du startede med at spille klarinet, ikke? Jo, det gjorde jeg. Da jeg var 11 år, begyndte på klarinet. Kom med et skoleorkester i Ballerup. Ja. Ja. Det tror jeg faktisk, dine forældre... Jeg tror, det var dine forældre, jeg mødte en gang ind til en jazzfestival, hvor de fortalte den historie. Nå, så. Og de brændte for at fortælle den. Og så sagde jeg, men det vil jeg da gerne høre om. Ja. Og så fik jeg den historie, hvor det var din far, der fortalte det. Ja. Men vi skal høre, jeg spille noget Duke Ellington. Nu talte vi Ellington før. Ja. Og det er jo et stykke fra den der, hvad hedder den, dans Sacred Concert. Ja, ikke? Det er det. Det er Come Sunday. Ja. Nu spiller du så mange forskellige ting. Hvor har du hjertet nærmest, som man siger? Er der en eller anden tråd igennem det, du selv sådan kunne sætte på derhjemme, for eksempel? Jamen, jeg har hjertet i der, hvor hjertet er med, vil jeg sige. Fordi nu havde vi Benjamin Koppel inden før, og han vil sikkert selv helst spille sine egne plader. Men der, hvor jeg bliver rørt, ikke? Og det gør vi jo af forskellige årsager, men når noget er ægte og noget er sandt, så er der ingen tvivl, så tror jeg, vi alle sammen kan mærke det. Hmm. Hvor det er så svært at sætte ord på det her, ikke? Hvis det er ægte, så kan alt bruges. Ja, det er jo sådan universelt, det er noget, vi kan føle. Mm. Vi ved, når den er der. Det er jo det, der er magisk ved musik. Og det var jo også Duke Ellingtons udgangspunkt, når han skrev. Og han har skrevet den næste. Ja. Come Sunday. Thank you.
Ja, Duke Ellington, han sagde jo, if you can't dance to the music, something's wrong with it. Her havde man da i hvert fald et problem. Men det var et smukt nummer. Rigtig dejligt. Det kommer an på, hvordan man danser. Ja, det er rigtigt. Det er sådan en lille sjæler. Yeah, ja. Man kan også danse indvendigt, jo. Lige præcis. Ikke? Er det, var det, du tænkte på? Ja, eller bare sin sjæler og sådan noget. Rigtig, præcis, rigtig dejligt. Men det var Sophisticated Ladies. Ja. Yeah. Med Helle, Marie, Benita og også med dig her. Ja. Yeah. Fra den CD, der hed Sophisticated Ladies Play Ellington. Ja. Christina, vi skal jo have et sidste nummer med dig, og så, det er jo sådan, at her klokken om cirka 10 minutter, så ligger der jo en stak plader lige der, som vi skal igennem, og der er rigtig, jeg skal lige sige, der er mange spændende ting, så bliver hængende til klokken, den er 12, og fortsæt gerne, hvis du ikke kan sove, så er der natjazz. Men Christina, du har jo spillet, nu nævnte jeg det før, med forskellige små og store ensembler, Cirkusrevyen, Amager-scenen. Og så har du også fået nogle priser. Ja. Yeah. Og det at få sådan en er vel en anerkendelse af det, man har gået og arbejdet så hårdt for. Jamen, det er det jo dag. Selvfølgelig. Det er jo en stor anerkendelse. Ja. Det er en ære. Jamen altså, det er jo virkelig rørende også. Altså, yeah. At nogen ser altså musikken og værdsætter det. Blandt andet så er du Ben Jedik Prize winner. Ja, det er jo helt vildt. Og Palæber, det er meget stolt over. Nej, jeg fik DJBFA's ja, hæderspris her i 2011. Ja. Og legat derfra. Ja. Det er jo en utrolig glæde. Jeg vil sige, for det sidste der var jo på et tidspunkt, hvor jeg virkelig havde overvejet sig, at jeg tænkte, ej, nu, hvad skal jeg? Men det der med, at der var fokus på kompositionen var altså ja. Rigtig vigtig for mig på det tidspunkt. Ja. Fordi jeg tænkte, nej, nu jeg bliver nødt til at satse. Jeg kan ikke slukke den ild. Nej, så selvom det er krævende og benhårdt arbejde og nogle gange lidt svært, så er det det, du brænder for. Ja, det er meget det at skabe. Og det er jo en konstant udviklende proces. Det er en evig, og det er også det, er jo det der er en uendelig. Du er ikke stiller op og spiller All of Me hvert år, jo. Nej, det kan jeg også godt lide, ja. Men jeg elsker at skrive. Det er jo også det, der er, at det uendelige er jo det, der er det vanvittigt smukke i det. Ja. Det er en evig proces. Så Christina, med alle dine forskellige meritter, som du har gang i, både på det ene og det andet, så vil jeg ønske dig en rigtig god festival. Tak, og vi vil jo sådan løbende, jo, tak skal du have, og vi vil jo løbende herfra i hvert fald lige sådan orientere om, hvad der går for os og derude. I hvert fald så er der kommet det store katalog om jazzfestivalen. Man kan ikke se det i radioen, men man kan sådan sige det. Der er nok at tage fat i derude. Men Christina, det sidste nummer, der er faktisk, det er jo en liveplade, som det hedder i rocksproget, ikke? Det er publikum på. Ja. Og vi skal høre et nummer, som jo også smager lidt af det der stjerneverden. Look, a star is following. Nej, det er jo omvendt. A star is following me. Yeah. Ja. Så det er jo faktisk, det er det så ikke dig, der er stjernen. Nej, det kommer så af, at en af mine døtre sidder i bilen en meget mørk aften, når vi er på vej hjem. Og så kigger hun ud, og så siger hun bare, se mor, en stjerne følger efter mig. Der er en dag, hun køber lidt poesi. Yeah. Så jeg tænkte på sådan en eller anden stalker, en eller anden den stil der. Det var den tanke, at der er en autograf. Og det var den tanke, at der er en stjerne, der følger dig i livet. Det synes jeg var rigtig smart. Hvor gammel er dine døtre nu? 8, 11 og så 16. Så endnu en dejlig gave har du der. Meget, ja. Så Christina, tusind tak, fordi du var med os i aften. Selv tak, fordi jeg måtte være med. Og vi skal da lige sige, at på musikerlisten, på det vi skal høre nu, ja, jeg kan jo ikke huske det, men det kan man jo læse sig til. Man skal om på side, og mange billeder i her. Jamen, der er jo flere. Vi spiller live 2 koncerter, de har også, og det er derfra, ikke? Jo. Hvis du har et rigtigt musikøre, så prøv selv, om du kan høre, hvem det er. En af dem er i hvert fald Jesper Ries, kan jeg se. Mads Hyne spiller med. Carsten Dahl. Og Daniel Frank og Frans Rifbjerg. Så her kommer... Og Kev Glimann. Og Kev Glimann, ikke mindst. Og Michael Finding. Også ham. Yeah. Look, a star is following me. Og bagefter, så vil stjernerne følge dig, fordi jeg har fundet plader frem med de helt store kunstnere. Alt det, der er ude nu på de forskellige selskaber. Og det kører vi frem til klokken 12. Du lytter til Radio Jazz, og her er det så Christina Dahl, vi siger farvel til. Rigtig god sommer til dig. Lige måde i hvert fald.